Peter og hans makker Thomas har fået øje på en knallert, som kører for hurtigt og uansvarligt, og hvor fører og passager ikke har hjelm på. Kører på den måde, som de gør, og den måde, de bringer andre i fare, så bliver det selvfølgelig lidt mere personligt, og så tænker man, et eller andet sted, så er det altså vigtigt for forstående. Stop. Godt fortjent efterhånden. Puh, ja. Det er ude på Åbogården med her. Åh, de kender deres hud. Hold kæft, de er vilde, de der, mand. Ja, det er sindssygt farligt. Der er ingen tvivl om, at havde de ramt den her kassebil, så havde de ikke været særlig kønne til. Bare lige ud. Ej, nu kører de ind på spidssystemet. Bare op igennem der. Op ad der. Hæft, de er kolde, mand. Vi mente, at vi havde trods alt kontrol over det, og Thomas er en rigtig dygtig chauffør, så der var ikke noget der, som indikerede, at vi skulle køre ind i ham. Hæft, de er kolde, mand. Og så skal du længere frem. Nej, det tog jeg. Længere frem. Syge, mand. De er godt nok syge, de der. Han var sindssyge, mand.